som nu skal på banen og se, om de kan vinde en af deres sjældne sejre mod AGF, i hvert fald i Superligaen. To mandskaber, som skal møde hinanden for 5. gang i den her sæson. Der endte Brøndby med at gå videre samlet 4-3, så det var startskuddet for Frederik. Han er klar nok til at komme ind i løbet af kampen. Uwe Røsler. Brøndby, der presser højt. Karl med god boldkontrol. Så bliver han også lige hævet ned af Suzuki. Og så er der jo det ved det, at de her to hold, de møder hinanden hele tiden. Altså 6 indbyrdes kampe i sidste sæson. Og til sidst. Gif Links. Godt målet tilbagevendte Arnsted. Retur fra karantæne. Hjørnespark til AGF. Det var netop efter... At det her er måske nærmest en del af taktikken at sige til AGF, I må gerne være det boldførende hold, i hvert fald her i starten. I de første 7 minutter her. Nej, det er AGF, der dominerer, og det er Links, der tager sigte. En afslutning, som... Jordi van Leerberg og så også Sebastian Sebulonsen med nummer 2, der har vundet kampen om højre bak, om at den plads skulle Sebulonsen have. Nu har han virkelig begyndt at vise, hvor dygtig en spiller han er. Efter klubskiftet fra Ajax. Nartey. Glimrende lagt videre, og så en afslutning fra Wallis. Som netop viser, at med forårs komme, så er det også en varm Wallis, der er kommet til Vestegnen. Mål for 4. kamp i streg. Og Brøndby, som efter en lidt afventet indledning, bringer sig i front her i det 13. minut. Er du noget lige at sige? 3 mål i det sidste. Links indlægget første gang mod Tobias Bæk. Links igen. God lille hurtig vending med Emil Madsen med afslutning. Men også en meter over kassen. Det er godt forsvaret af Jordi van Leerberg, men her kommer ikke. Så aktuelt sådan en direkte bronzeduel mellem de to store mennesker. Emil Madsen, det er smart spillet med hælen. Tobias Bæk med afslutning. Og en stærk parade for Pence. Det er altså godt, ikke? Med indlægget Tobias Bæk til værs. Nedfald til Patrick Mortensen. God overlevering frem mod Arnsted. Og igen hjørnespark af AGF. Det er da godt nok. Det var en god bold op til Suzuki. Han kan finde plads i mellemrummet. Så er det Brøndby med de finale. Jesper Hansen kommer ikke ud og får fat i den bold, som lige mangler det sidste præcision for at lægge den i en bue over målmanden. Ja, en dejlig fremlægning for... Vejmo bringer den i boksen. Kommer Suzuki hurtigt. Det er Links nu også. Indkast AGF. Karl med god tid til at servere indlægget. Patrick Mortensen hætter langt forbi. Men nøje indstuderet. Tobias Bæk kan passere. God bold fra Karl. Og Links. Og Links konstant udfordrende. Den der ender for fødderne af Mølgaard. Og Vast. Sebulonsen. Han havner helt over ved Divkovic. Lykkes med at få den forbi Links. Og en afslutning, der udløser Brøndbys første hjørnespark i opgøret. Meget godt antrit fra Kroaten. Der er der flere gode detaljer. Den bedste er det med Yuichi Suzuki. Poulsen. Ja, den var upræcis. Carsten V. Jensen ind på SportTV2.dk. Han også fortæller om sine ambitioner som fodbolddirektør. Indlæg over mod Wallis. Lidt afvist ordentligt. Nartey har forsøgt sig. Ja, det var faktisk en stor mulighed, der dumpede ned for Noah Nartey. Ja, en elendig clearing af Emil Madsen. Okay. Sebulonsen er fint for skærmet. Ja, dårlig clearing.
Van Leerberger også. Linksspindlæg, og Mortensen, der igen kommer til muligheden. Han igen afslutter et stykke forbi. Altså min følelse af de første 39 minutter er, at AGF ikke har fået nok. Nu bliver der scoret ikke mål mere end AGF, hedder det. Op på 45 mål. Efter de første 23 runder. Snart Emil Madsen alligevel leverer en god vending. Finder Patrick Mortensen, holder sig onside. I grad bliver domineret i spillet ude på banen, på deres egen hjemmebane. Som du 13-årig. Nu er det Nartey, der vil tvinge sig foran Karl. Få præcist indlæg, men links lige ud til Suzuki. Og så her Kvistgaard helt fri! Og på pletten det helt rette sted. Mathias Kvistgaard, der sender Brøndby yderligere foran. En ny hurtig Brøndby-scoring. Scoret efter 13 minutter i første halvleg ved Wallis. Og nu er det Kvistgaard, der scorer inden for de første 5 minutter efter pausen. Her starter han lige motorcyklen, og nu presser han jo så. Ja, der er pres på Brøndby-forsvaret. Van Leerberger. Karl kiggede efter. Ja, så er der masser af plads at løbe på for Sebolonsen. Suzuki tilbyder sig i boksen. Suzuki med afslutning, men også lige forbi for japaneren. Markerer, den rammer en AGF'er. Ja, det er jo når fodbold bliver rigtig lækkert, fordi det starter jo ikke engang først med Kleiber. Det der gjorde Brøndby til et noget bedre fodboldhold, end de var i første halvleg. Divkovic igen. Godt indlæg. Suzuki igen tæt på. Og så er det Links, der til sidst sparker den ud af farzonen. Oha, det var tæt på 3-0. Der var det svært for dem at komme ind og finde noget rigtigt at klare bagud over målet. Her kan Mortensen måske komme ind til en afslutning. Frispark blev gået af AGF's anfører, som også... Kleiber kommer i problemer. Ja, han tager alt for let på tingene, Sean Kleiber. En høj angriber, som måske kan bruges til at aflaste forsvaret her, hvor Tobias Bæk vender rundt og afslutter. Men også et godt stykke forbi. Tobias Bæk, som egentlig kom på måltavlen mod FC Nordsjælland. Det var hans første scoring i foråret. Så er der noget at løbe efter. Kvistgaard på boldjagt. Reddet ned af Arnstad. Så gik den ikke længere for nordmanden. Gul kort. Den aktuelle Brøndby-topscorer Mathias Christensen. Så er vi jo langt tilbage med Ben Turbo Christensen. Han er en del af Brøndbys A-træner-team. Hvor de begge to var på toppen af dansk fodbold. Ja, Andersson, der forsøger at komme igennem, og så en løs mulighed. En god bold ind mod Patrick Mortensen, som står det rigtige sted. Og Adder kan score imod Brøndby IF. Han har været nærmest helt væk som målscorer i det her opgør, men han viser sig som præcis det, han er. Mål nummer 15 i sin 28. kamp imod Brøndby. Han vil også tage Lyngby-tid med. Rajovic er for langsom om at skille sig ind med kulden. Brøndby blev bedre af, så derfor forstår jeg godt Birks tøven. Plads over plads i minutter, vi ser frem til nu. Og AGF kan komme op og lægge det her pres på Brøndby. Efter nu. Tingager, Dalsgaard, Badji. Karl lader foden tale. Et slat indlæg, men den bliver alligevel forlænget. Rajovic bruger sin krop godt.
Bischoff. Han frem mod Sebol Olsen. Han vinder lige på Andersson. Han lopper den. Men forbi mål. Oj. Sebastian Sebol Olsen tæt på næsten at kunne kvæle den her kamp. Ajovic, der vinder på Dalsgaard, som tog sig til skulderen. Ajovic, og Riso Subi med Lerberge. God position nu. Han vil længere ind i banen med afslutte. Også langt forbi. Der er mange Brøndby-spillere, der var med. Han vil på egen hånd. Dalsgaard giver lidt for meget op til Bauer. Og Lerberg er stærk og meget snu. Andersson modtager en flot aflevering. Skal ind for en Bischoff. Han bliver lige bragt lidt i ubalance, men det er ikke nok til et straffespark.